og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Liv, jeg går på Rørvig Friskole, og jeg har lavet en læremaske. Menneskene var bange for uhyre, og var glade for... Flyt sådan en stor sten her. Nej. Hey, så hvad med den her? Kom så, Jørgen, vi skal have tegne nu. Hvor skal vi tegne der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skal bare tegne det, man så.